Det er bare løbet fjerne. Men det var ligesom om... Jamen, det var ligesom om... Det går lige to om, det hedder. Det var ligesom om, at den fik sat af, men så fik den ikke sat af med dagtiden. Det er simpelthen ikke sat af med dagtiden. Det var sådan en fin tur. Ja, det var det i hvert fald. Baby, kom så. Kom så, baby. Kom så. Inom.